altid holdt hånden over dig. Lige meget hvad fanden du har gjort. Men det er heldigvis slut nu. Var der andet, Jens Erik? Det tog hende 40 år at finde ud af, hvordan du i virkeligheden er. Du har altid været jaloux. Har jeg det? Du har altid stået i skyggen af mig, men det er jo ikke min skyld. Jeg kan jo ikke gøre for, at jeg er bedre begavet end dig. Jeg hader dig. Ja, velkommen i klubben. Er du interesseret i et gratis medlemskort? Nej, det eneste, jeg er interesseret i, er, at du får som fortjent. Vi er faktisk et helt familie, der er ødelagt på grund af dig. Hvad er det, jeg fortjener, som jeg ikke allerede har?